Oliver Bæk. Alex er din manager, okay? Jeg skal bare 10% af det. Det er bare ekstra eksamen. Kom nu, ven. Skal have hestesko? Skal have hestesko? Så giver jeg mig og han en hestegø, eller mig og Niels, eller noget, man kan. Skal vi hjælpe dig, Alex? Ja, kom så står mig. Her, Skal jeg hjælpe? Det ser også lidt mere autistisk ud, gør det ikke, hvis jeg står for hjælp. Nej, nu kæft, Alex. Du kan aldrig låne træ nu. Okay, jeg går selv op. Nej, du skal have hestesko. Hvem skal hjælpe dig? Ja! Han gjorde det! Selv er autist. Alex, er du klar til at filme? Er du klar? Og husk, at hallo, det er. Okay. Og husk, du skal sige det højt og tydeligt. Kun hænge en arm. Alex! Alex! Kun hænge en arm. Alex, hæng en arm, og så hovedet hænger sådan. Her, hold det er. Og husk, du skal... Ja, sådan der. Og husk, og man må ikke se noget med maven. Og husk, sig det højt og tydeligt. Jeg er så fucking syg, hvad det er. Nej! Sådan der. Nu kører vi. Action! Hey there. Alexander here. My name's Alexander. Welcome to Gaming Channel. I have all these people I want to show you, my comrades and my mates from GTA, CSGO and Roblox. This is gonna be amazing and I'm gonna show you how to make your life worthy again. Og så er det det.